siger, at jeg har tre, for jeg har tabt det. Hvad var det? Det fandt aldrig ud af. Men jeg skal begynde at udrede alt det der med dig, David. Nej. Så bliver vi ikke færdige. Okay. Jamen det er også til den gode side, du fik styr på det, kan jeg høre. Vil du skyde nu? Er vi med alle sammen her til? Hvad er det? Hvor mange point skal jeg så have? Den... Er det der ikke Mias bold, du skal til at slå til? Er du ikke i tooling-afdelingen? Du skulle nok kunne kende forskel på en skæv og en lige. Slå!